Hej alle sammen, og hjertelig velkommen til endnu en video på Mutti og Truckers kanal. Så står vi i Billund Lufthavn. Vi har været mega tidligt op. Vi skal til Fuerteventura, tror jeg det hedder. Og vi har de her to skønlinger med. Hallo. Godmorgen. Godmorgen. Og Johanne, du har aldrig været ude at flyve før? Nej. Glæder du dig? Har du kriller i maven? Meget. Ja, vi går hen til at tjekke ind. Er I klar, piger? Ovenover. Sikkerhedsbæltet, det skal altså holdes fastspændt, når I sidder i sædet. Så er vi ankommet hertil. Så er vi simpelthen landet. Og flyveturen, den gik jo super. Det gik fint. Ja. Det var... Det var en Så dejlig nu er tur. vi jo Ventura, det er 23,7 grader her. Det bliver så godt, Trucker. Ja, det tror jeg. Nu må vi så håbe, din kuffert den kommer. Det er jo altid Ja, spændende. det er godt nok spændende. Det er altid spændende. Hvis der er nogen kuffert, der er væk, så kan det jo kun være din. Og det håber jeg ikke, det er den her gang, fordi mit tøj er også i din kuffert. Det bliver spændende at komme ud og mærke varmen. Ja. Så piger, er I klar? Vi skulle finde bussen. Kan I mærke varmen? Nej. Kan du? Ja. Ja, lidt koldt. Ja. Nå, Trucker. Som sædvanligt, så har vi valgt et hotel, der ligger meget, meget langt væk fra alle andre hoteller. Yes. Det er selvfølgelig altid det sidste. Vi skal ligge og køre rundt om det. Simpelthen. Nu er den her bus jo snart helt top. Jamen, vi skal jo være de sidste, for det skal være det billigste. Hvad laver du, Naja? Så kulde. Vinduet det er koldt. Nå, Trucker, hvad er status? Jamen, det kan du se jo. Vi kører stadigvæk. Bussen bliver mere og mere tom. Ja, ja. Nu må vi da snart skulle have. Nu er der snart ikke flere mennesker. Nu har vi jo snart kørt i 2 timer. Endelig! Woo! Vi har fundet vores hotel. Wow! Nu kommer det spændende øjeblik. Vi har jo fået vores nøgler. Kan vi dem væk, nej? Ej, hold op, skal vi lige ind og se det her først? Oj. Oj. Ej, der var badekar, kan jeg se. Oh my god. Oj, hvor er det fedt, mand. Øj, hvor er det fedt. Ej, Hva? jeg elsker det. Ja, det er da fint nok. Det er minibar. Og Oh my god. Oh, havudsigt. I love it. Du har da havudsigt. Ja. Wow. Det er ikke så varmt, men det er jo sådan noget. Nej, det er det faktisk ikke. Der er sådan lidt grøn. Må det ikke, at det ligner? Jeg tænker det. Det er sørme, der er et mand til dig. Det er et man til. Vi er lidt tættere på havet. Ja, ja. Ej, det er da fint. Ja, det er. Det er da ikke så ringe endda. Nej. Flyvarmt er det i hvert fald ikke da. Og hotelværelset, det er da også fint. Det er da fint nok. Ja, det er. Ej, det er da fint, det her. Men skal vi bare tage et par shorts på, og så gå en runde og kigge, hvad vi har, ikke her? Ja, det skal vi. Vi når ikke med der alligevel. Det bliver snart mørkt, jo. Ja, hvad skal vi også nå? Men en lang køretur, vi har været over. Oh my god, mand. Ej, er den bare mega hård. Ui! Ja, den er en lille smule hård, den seng her, skat. Ja. Er I klar? Vi er at tjekke hotellet ud. Ej, hvor er det flot hernede, hva'? Det er godt nok flot. Ej, det er virkelig pænt. Wow. Ja, for helvede. Ej, hvor er det flot. Bare direkte forbi. Det er faktisk et rigtig lækker hotel, det her. Det er en swimmingpool, mand. Ja, det er virkelig lækkert. Wow, wow. Noget lille tulle.
Trucker, han laver selvfølgelig Instagram-opslag. Han er jo lidt af en Instagram. Ja, godmorgen herfra, da. Første morgen, det bliver så voldsomt i dag, da. Da. Det er nederen. Der er jo helt orkan udenfor. Ja, men hvis vi skulle windsurfe, så er det været fint. Ja. Men vi kan ikke windsurfe. Hold det derovre. Herovre ligger de to andre bier. De sover. Sådan er det. Vi er lige ude og gå en lille hyggetur. Vi får i hvert fald at blæse lidt igennem. Der blæser der en lille smule her, ja. Men det er bare det dejligt. Når vi ser den der swimmingpool, så er vi da meget, meget glade for den, vi har. Ja. Jeg tror heller ikke, det er overfolk, det er jo den. Nej, jeg tror jeg godt nok heller ikke. Det er rimelig dødt. Så kunne vi godt have fået stille i værelsen. Det tror jeg. Vi har jo været ude på en total blæsende tur i dag, og det har bestemt ikke været godt vejr. Men det værste, der er sket i dag, det er, her ligger Trucker, og han er syg. Ja. Ja, jeg blev lige syg, ja. Du har simpelthen fået dårlig mave, og har været ude at kaste op. Ja, ej. Og jeg har faktisk også hørt fra Naja, at Johanne, hun er også lidt syg med ondt i maven. Så den her ferie, den starter altså ikke helt så godt, som vi havde håbet på. Altså, dårlig vejr og dårlig mave, det er virkelig trist. Så har vi 2 mand nede, Naja. Vi 2 sidder alene her i restauranten. Johanne, hun er lige gået op. Hun havde det rigtig dårligt. Far, han ligger også i sengen og har det rigtig dårligt. Ja, men skal vi ikke bare spise nogle pomfritter? Ej, det er synd for dem. Ej, hvor er det synd for dem. Trucker, du har lige en due på dig. Det tror jeg nok. Det må bringe held. Ja. Nå, Musse, vi har stadigvæk 2 mand nede. Ja. Så den hænger lidt på os i aften igen. Yes. Hvordan har Trucker det? Jeg skal bare ikke ned og spise det. Vi havde jo en dejlig nat, hvor Johanne, hun kastede op hele natten. Ja. Det var virkelig synd for hende. Ja. Ej, hvor var det synd. Jeg tror slet ikke, vi har sagt på kameraet, hvad der skete faktisk. Nej. Fordi Naja og jeg og Johanne var gået ned til aftensmaden i går. Trucker, han lå og kastede op. Og lige pludselig rejser Johanne sig op og vil op på værelset, fordi hun får det dårligt. Og så kaster hun faktisk op ude foran elevator. Ja. Mega synd for hende. Og så kaster hun sig op 6 gange efterfølgende. Og ellers så har det jo blæst i dag og været overskyet. En lille bitte smule regn er der kommet. Så vi er ikke så heldige. Vi er virkelig ikke heldige. Vi har allerede tilbragt mange timer på det her værelse. Alt for mange timer. Ja. Nu har Naja og jeg været nede at spise. Ja. Og vi har sørget for patienterne i form af et flyt og noget cola. Det er meget diskret, at du gik ud igennem restauranten med det der flyt, Naja. Ja. Der er jo slet ikke nogen mennesker, der kiggede på dig, faktisk. Nej, overhovedet ikke. Nej. Jamen, det er godt. Men det kan godt flytte ud af det, altså. Nå, Trucker, status for i dag? Jeg har det varmt. Ja, men ellers har du det okay? Ja. Vi har fået lidt sol. Trucker har i hvert fald fået en rød ryg. Nej, ja. Kan vi lige demonstrere? Er I klar? Ja, 3, jeg er klar. 2, 1. Nu skal vi ud og have pizza. Hvad? Ja.
Ingen grund til jubel, der er Hanne. Det om lidt, så skal vi i bad, og så skal vi ud på den eneste restaurant overhovedet, vi kunne finde her i nærheden. Ja. Det ligger... 10 minutters gang herfra. Der er så kun den ene. Der er kun én restaurant. Jo. Så blev det den 31. i 12. Nu vil vi iklæde os vores nytårstøj. Os, der har nytårstøj med. Ja, jeg kommer jo ikke nøgen. Jeg har da tøj på. Og så slap dig af. Så er det jo ikke verdens undergang, vel? Så vil vi glæde os til at se, hvad nytårsbuffeten den byder på. Ja, du er ikke overrasket da. Håber du er bare streng. Tada, så blev vi virkelig klar til nytårsaften. Jeg er også klar. Nu må vi ind og se, om pigerne de er klar, og så skal vi ned og se, hvad vi skal have at spise til nytår. Det aner vi jo ikke. Nej, det gør vi ikke. Og tror at du er ikke positiv? Nej. Ja, hvad? Men man kan kun blive overrasket, jo. Vi skal jo heller ikke være negative, vel? Det kunne jo være, at det bare banger helt vildt. Ja. Salut, og det her det er til Trucker. Han hader champagne. Trucker, skål i dit gulerødsjuice. Det smager gulerød. Nej, hvor er I flotte, Naja. Du bare. You got something on your mind, I'ma try to help you let it go. Jeg kan også have gurker, Anna. Try to help you let it go. Så blev det sidste dag. Ja, det gjorde det. Vi føler faktisk, at tiden er gået mega hurtigt. Det er nok også fordi, vi har haft et par sygdomme undervejs. Plus og minuser. Sygdom. Plus. Lækker hotel. Og et minus. Vi havde jo lige et par dage med dårligt vejr. Det var lige... Ja, men så kom der et plus. Det blev godt vejr. Så vi har både haft minuser og plusser. Men hotellet er virkelig flot. Det er fantastisk. Det var rigtig dårlig mad. Det er et minus. Ja, men personalet er søde. Ja. Og så ligger det rigtig langt ude. Et minus. Det næste minus. Der sker ingenting herude. Altså. Plus der er én god restaurant i nærheden. Der ligger Ingeby minus. Nå, men 2 gode restauranter plus. Nej, det kun var det ene. Okay, der var lige et minus mere. Det var godt nok nogle mærkelige pizzaer, der. Kom lige et minus mere. Oh my god. Fed underholdning om aftenen. Ja, men trods en ret dårlig start på vores ferie, hvor vi tænkte nej, en ulykkesferie igen, så fik vi heldigvis nogle gode dage. Ja. Så vi vil egentlig bare hjem til Danmark nu, til kulden. Hjem til dejlige Danmark. Til Max, til Leila, til Mini, til Tulle. Hjem. Det er et godt land, Danmark. Så vi siger tusind tak, fordi I så med. Kan I have det godt derude? Ha' det rigtig godt. Vi ses. Hej hej. Hej hej.